Som i en af de tidligere moduler, der arbejdede vi lidt på kontakt. Det arbejder vi i den her video lidt videre med, fordi det er kontakt mellem ens hund og ens selv er simpelthen en af de vigtigste forudsætninger for at kunne få en sjov og effektiv træning. Sidst der lavede vi jo den med, at man tog to godbidder i hver sin hånd, og så ligesom stille og roligt trænede i hver sin hånd ud til siden, ned foran hunden, og når hunden så kigger på en, får øjenkontakt med en, så klikker man. Dygtig, og giver en belønning. Og den kan man jo så gøre lettere og sværere, alt efter hvor tæt man gør det på hunden. Når man så ligesom har det, så en lille udvidelse til den, det er, at man kan bare nøjes med en hånd. Så hvis du lige kommer herhen. Så man har hunden foran sig. Vi kan se, at Evie er meget interesseret i at få en godbid lige nu. Har godbiden foran sig. Ned foran hunden. Lidt ud til siden. Vi kan se, at Evie hun er interesseret i den meget nu. Der. Så lige det, hun kigger op, så giver man den. Men det er altså grunden til, at man gør det med to hænder til at starte med. Det er fordi, at der vil man opleve, at hunden sådan kigger frem og tilbage. På et eller andet tidspunkt, så kigger den altså ind i ens ansigt. Og så kan man klikke. Men når man ligesom har det på plads, og hunden ligesom har fanget øvelsen, så kan man jo så gøre det lidt sværere med. Det er bare en godbid, så den ikke automatisk kigger frem og tilbage ud til siden. Dygtig! Ja. Så er der en anden øvelse, som er rigtig, rigtig god. Den hedder Return to Center, hvor at man kan bruge almindelige tørfoder, noget der er lidt kedeligt, som godbid, og så noget der er rigtig fint. Altså en rigtig god godbid. Det kan være kylling, det kan være nogle lækre forskellige godbidder. Det man skal gøre i øvelsen, og som øvelsen går ud på, det er, at man får hunden væk fra en. Og så i det, at den vender sig om og kigger på en, så klikker man og belønner hen ved en selv, så den kommer hen til en. Ja, så det starter vi nu. Så man har en godbid, den kaster man så væk. Tager hunden. Dygtig! Og så lige det, at hunden kigger op på en, vender sig om og kigger op. Så klikker man og får hunden til at komme hen til en. Dygtig! Dygtig! Så husk, at det er det her med, at hunden lige skal kigge op på dig, og så allerede det, den gør det, så klikker du, roser, giver godbid. På den måde så træner du også, at hunden får kontakt til dig, mens den er på afstand. Dygtig! Mens den er på afstand. Hvor er du dygtig? Hvor er du dygtig? Det er også en øvelse, som der er fin at træne udenfor. Der er det jo så selvfølgelig bare vigtigt, at hvis man er på græs eller andet, at det så rent faktisk også er godbidder, som hunden kan se. Det skal helst ikke være godbidder, som der smuldrer, fordi så begynder hunden jo at snuse alle mulige steder frem for at vende opmærksomheden tilbage på dig. Og lige en sidste gang. Dygtig! Dygtig! Så det her det er også en rigtig, rigtig god forudsætning for, når at en kontaktøvelse er en god forudsætning for, når at man skal begynde at lave indkald. Derudover, så kan man også bruge den i to andre sammenhænge. For det første, hvis du har en hund, som der er udadreagerende, så det at træne, at den leder opmærksomheden hen på dig, selvom at den står med front et andet sted, er virkelig, virkelig godt. Så det er en anden funktion med den træning, så hvis man har en udadreagerende hund, så er det her en rigtig, rigtig god øvelse at lave. Derudover så kan man også bruge den som øvelse til, når man gerne vil lære ens hund at gå lidt pænere. Nu viser jeg bare lige, hvordan. Man kaster godbiden
hen. Når hunden så kommer, dygtig, kommer hen til dig. Ja, kom. Og så belønner du. Så får du nemlig en måde, hvor det er, at hunden kommer efter dig, og hvor du lige vender dig om i gåretningen, og får den til at følge dig et stykke, og så giver en belønning. Vi prøver lige igen. Ja, dygtig. Kom. Kom. Gå pænt. Dygtig ven. Dygtig. Så det er ligesom en måde, hvor man kan bruge den her kontaktøvelse også til ligesom at lave de første skridt i forhold til at få hunden til at komme hen imod dig, så du kan vende dig om, så hunden kommer til at stå på den rigtige side til, når jeg skal gå, og så bare lige fortsætte lidt med det, indtil du så belønner. Så lærer den det her med ligesom at følge dig. Det her med at gå pænt, det er også noget, vi kommer til at snakke om senere, men det her det er i hvert fald en rigtig, rigtig god start. Den sidste ting, som også er rigtig god i forhold til kontakt, det er, når I er ude og går tur, eller når I træner, eller hvad det er. Hvis hunden laver en uopfordret kontakt til dig, altså den har lige været hen og snuse i et eller andet, og så den kigger op på dig, der er det også rigtig vigtigt at klikke og belønne, fordi bare det, at den rent faktisk tager kontakt til dig der, det vil vi virkelig gerne forstærke, sådan at vi har en hund, som der i mængden af alt, hvad der er derude af forstyrrelser, når man er ude og gå tur, lige tjekker ind hos dig og får kontakt, klik og beløn for det. Hvis man gør det, så får man en meget, meget mere opmærksom hund, når det er, man træner, og når det er, man er ude og gå tur.